Bøger, bøger, bøger i lange baner. Det er måske ikke det allermest sexede for mange, altså lige bortset fra læseheste og bogorme. Men Flensborg har sit eget danske bibliotek, Dansk Centralbibliotek, og her foregår faktisk en masse andre ting end bare almindelig bogudlån. En af de ting, der jævnligt er på tapetet, det er besøg af større danske forfattere. Det er forfattere til bestseller. Og i aften der er det historikeren, forfatteren og journalisten Tom Buk-Swienty, der er på besøg. Så skal vi gå ind og hilse på ham? Morgen, kan jeg vel godt sige til dig, ja, fordi du kommer jo hernede fra området. Ja, men jeg er meget trænet af at sige morgen. Ja. Så det er nu lang tid siden, jeg har sagt det. Det siger jeg ikke så meget i Odense, men... Hvad får du ud af sådan en aften som i aften? Men det er altid utroligt spændende for mig at møde mine læsere. Meget ofte bruger jeg tiden i pauserne på at tale med folk, der enten skal vi sige, selv har noget historie, de kan bringe med, eller de har læst mine bøger, har nogle spørgsmål. Så for mig er det en god måde sådan at finde ud af, hvordan folk bliver påvirket af bøgerne og bruger dem. Tit der kommer forfatterne og fortæller om deres helt nye bøger. Andre gange der kan det også være deres forfatterskab generelt. Det foregår altid i en meget afslappet atmosfære, meget uformel atmosfære, hvor man kan stille spørgsmål til forfatteren og komme ind på mennesket, lære forfatteren at kende som menneske. Det er bibliotekar Lene Lund, der står for arrangementerne. Hej Lene. Hej. Tak fordi vi måtte komme. Ja, det er dejligt, at I ville komme. Ja, gerne. Ja. Skal vi gå hen og sætte os herhen? Ja. Hvad er det, I vil med de her forfatteraftener? Altså, det er jo sådan et naturligt bibliotekstilbud. Ligesom vi har bøger, så har vi også forfattere. Og hvis du skulle gøre reklame over for nogle mennesker, som normalt ikke ville komme til de her forfatteraftener, hvad vil du så sige til dem? Altså, jeg vil sige, at det giver bare noget helt særligt at møde personen bag bogen. Altså både når man har læst bogen, men også når man først skal til at læse bogen. Og hvordan vælger I egentlig forfatterne ud? Nogle gange er det på grund af aktualitet. De er kommet med en ny roman, og den synes vi er værd at høre mere om. Men det kan også være et langt forfatterskab, som ikke er specielt aktuelt, men en, som er værd at høre om. Tom Buk-Swienty har tidligere været på besøg her på Dansk Centralbibliotek i Flensborg. Dengang der var han og fortalte om sine bøger om krigen i 1864. Og det trak fulde huse. Hvor ellers kan man spørge, hvis ikke i Flensborg? I aften gælder det Tom Buk-Swientys nye bog, Tommy og Tanne, hvis inspiration går helt tilbage til bøgerne om 1864, hvor Buk-Swienty støttede på deres far for første gang. Vi skal på lidt af en drabelig rejse sammen i aften. Vi skal møde et søskendepar, som man roligt kan sige ikke er et helt almindeligt søskendepar, Tommy og Tanne. Af historien om Karen Blixen, som vi ser lidt i baggrunden her, og hendes lillebror Thomas Fasti Dinesen. Kan du se på publikum, hvem der har læst bogen? Det kan jeg faktisk godt. Jeg kan ikke præcis sige, hvor mange har, men jeg kan se altid, når jeg er ude, at der er nogen, der sidder og nikker genkendende til ting. Altså, hvor det er tydeligt, at de oplever noget, de oplevede i bogen. Man kan mærke sit publikum, og det kan man især sådan et lidt mindre intimt sted som her. I går var jeg i en stor biografsal, og der var fyldt med mennesker, men der stod jeg op på en scene, og der kunne jeg ikke på samme måde mærke publikum. Det kan jeg så her, fordi jeg kan simpelthen nærmest se hver enkelt, og jeg kan sådan mærke, at jeg har deres interesse. Når jeg sådan ser et par stykker, der ligger og sover, så tænker jeg, så må vi hellere holde pause. Men det har jeg faktisk ikke set endnu. Som det var spændende at møde dig. Ja, i lige måde. Synes, du skal have din kaffe i ro og fred. Inden det bliver alt for koldt. Inden det bliver for koldt, ja. Ja, men det vil jeg meget gerne. Tak skal du have. Det var hyggeligt at møde dig. Moin. Moin. Det fantastiske ved den slags forfatterarrangementer, det er efter min mening, at man møder forfatteren live. Det er uden for de sociale medier, det er uden for tv, så man kommer på den måde også tættere på forfatteren som menneske. Og man kan møde op og have læst bogen, og man kan også møde op og ikke have læst bogen. Og selvom man ikke har læst bogen, så får man stadigvæk en del ud af den slags forfatterarrangementer her.